Så skal vi snakke lidt tændrør. Det har jo også med tænding at gøre. Og jeg har valgt at gå ud fra sådan en lille PowerPoint, som vi på et eller andet tidspunkt har fået på NGK-rør. Det kunne selvfølgelig lige så godt være et andet produkt. Det er ikke fordi, at jeg mener, at det er bedre end noget andet. Men de leverer i hvert fald noget forskelligt. Både tændrør, gløderør, tændledninger og andre motorkomponenter som lambda-sonder og temperatursensor og lignende. Der er jo ligesom med alt andet sket en udvikling hen over årene med, hvordan et tændrør så ud for 70 år siden og op igennem 80'erne og 2000 og frem. Der er kommet flere typer til. Der er kommet andre gevindrørstyper og ydeevner og ting og sager til. Så alt efter hvor stor køling vi skal have på en motor, så kan man komme ud for, at man skal have nogen med noget længere tændrørsgevind. Det vil sige, at vi ser her for eksempel, der har vi plads til en meget større vandkanal, end vi ville have plads til her, hvis vi kun havde det korte gevind. Så derfor, når vi tager tændrør op, så skal vi selvfølgelig kigge på det, men vi skal jo være sikre på, at vi sætter det rigtigt ned igen. Det kan jo være katastrofalt, hvis vi tager et, der har for langt gevind, som der stikker ned, og det for eksempel kan ramme stemplerne, når de kommer op. Men det vil også være problematisk, hvis vi sætter i med et for kort gevind, og vi får gnisten til at springe herop, og forbrændingen derved ikke bliver dårlig, og så vi får fyldt de nederste rynker med sodpartikler og lignende, så vi måske kommer til at skrue et nyt tændrør ned, uden at få renset gevindet først, og på den måde får ødelagt nogle ting. Så udviklingen sker lidt på forskellige bekostninger, dels omdrejningstal, men også for at give plads til noget kølekanal og lignende. Når vi kigger ind i et tændrør, så kan det se sådan her ud. Det vil sige, at vi har en inderkerne her. Vi har vores sideelektrode, som der har forbindelse med stelsiden. Vi har en topmøtrik, som i nogle tilfælde kan tages af, alt efter om vi skal montere det med eller uden. Så har vi noget keramik, som der stikker hele vejen ned igennem, og det virker som en isolator. Og så er der selvfølgelig noget tætning og en pakning hernede imod forbrændingsrummet og noget gevind. Men vi har også en eller anden form for modstand i et tændrør. Vi kalder det radiostøjdæmpning, og det er noget, der skal være der for, at det ikke skal knitre i en FM-radio, når man kører forbi med et køretøj med et tændrør uden radiostøjdæmpning eventuelt. Noget af udviklingen er jo også gået på, at vi skal køre noget længere på et tændrør. Dengang jeg stod i lære, jamen der 10-15.000 var et almindeligt kilometerantal for at skifte de dele, som havde med tændingen at gøre. Dengang kunne der være noget kontaktsæt i strømfordeleren også, det er der jo så ikke i dag. Til vores dobbeltelektroder, som der typisk ligger mellem 25 og 40.000 km, og tredsidige elektrode op til 60.000 km. Vi har de her forskellige tændrør her. Det kan være noget platintændrør, som kan køre ekstra langt, op til 120.000 km. Man kan få nogle med fremskudt midterelektrode, 12 mm gevind med 16 nøgle, nogle forskellige kompakt typer, som måske sidder på kædesave og plæneklipper og sådan noget, og noget forskellige gevind, alt efter hvor meget plads og hvor store motorer det er, som det skal i. Når vi kigger på et standardtændrør heroppe omkring elektroden, så kigger vi på, hvor skarpe kanterne er. Hvis de er slebet runde, og hele runden her, eventuelt også elektroden er runde på det område her, så er det et tændrør, som der har kørt længe, og måske endda også for længe. Fordi at en gnist, den kan nemt springe fra lige kanter, så derfor skal vores elektroder og vores kanter her være så rette som muligt. Platinetændrør kan man ikke kigge det slidmæssige på samme måde, fordi at der holder elektroden samme form hele vejen igennem forløbet. Men man kan lige kigge på afstanden af elektroden, fordi jo større afstand elektroden den er, jo længere bliver længden, hvor gnisten skal springe, og derved højere tændspænding. Og det kan faktisk medføre på biler, at tændspolen går i stykker. Det vil altså sige, at hvis man kører for længe med tændrør, og den her afstand bliver for stor, så stiger tændspændingen, eller ioniseringsspændingen, som vi kalder den også, så meget,
så at den finder en anden vej og slår tændspolen i stykker. Så hvis at kunden spørger, jamen jeg kan jo ikke mærke forskel, når du skifter tændrør, hvorfor skal de så skiftes? Jamen så er forklaringen, at vi skifter tændrørene for, at vi ikke senere skal sælge der nogle nye tændspoler, og på den måde kan man spare penge. Her kan vi se et eksempel på, hvordan at man prøver at manipulere med, hvor gnisten den skal springe, eller den flammefront, som der skal startes. Det vil sige, at her der har vi vores elektroder, som sideelektroder, som stikker op, og så har vi vores midterelektrode her. Ved at man laver et V ind i den, og en buer den her opad, så vil gnisten ikke være så tilbøjelig til at springe ind i midten i det område her, men ude ved en af kanterne, og derved nemmere at komme i forbindelse med den brandbare benzinblanding, som der så gør, at vi får en bedre forbrænding, og forbrændingen den udvikler sig hurtigere og mere præcist. Når vi kigger på siden af tændrøret, det er sådan set ligegyldigt om det er et NGK eller et Bosch, så vil de forskellige tal, der stå for forskellige ting. Vi kan se, at det første B her, det står simpelthen for diameteren på gevinde, altså om det er 12 eller 14 mm, eller for den sags skyld 10 mm gevind. Det næste C, det betyder noget om, hvad værktøj vi skal have på, om det er en 16. Ja. P, det står så for noget struktur, og det må være noget, hvordan tingene ser ud. R, det står for, at det er radiostøjdæmper, altså den har den her indbyggede modstand, sådan så det ikke skal knitre. Og så er der et tal her, som der så kan sige, at vi har 2, det er et varmt tændrør, og 12 er et koldt tændrør, så det er en middelværdi. Et varmt tændrør, det er et, som der kan tåle meget varme, og et koldt tændrør, det er et, som der meget hurtigt bliver varmt. Det vil altså sige, at kører man meget kortturskørsel, jamen, så kan det være, at man skal have et højere tal ind her, fordi at tændrørene de soder. E, det kan være noget med længden på gevinde, og det kan så være, om det er en standard, eller det er noget special, eller et eller andet. Og 11, det har så noget med elektrodeafstanden, for eksempel 9, det vil være 0,9, 11 vil være 1,1 mm. Så L her, det er noget med udførselen, om det er lige, eller hvor mange grader det er udført på. Tændrørs gevinddiameter. Radiostøjdæmpning med, hvor stor den er. Tilslutningstypen. Det vil altså sige op i toppen af tændrøret, og så ellers hvilken udgave det er. Så alle de her forskellige bogstaver kan egentlig fortælle, hvad det er for et, og derfor kan man også få kataloger eller noget, der omstiller fra en type tændrør til en anden type tændrør, for eksempel fra Bosch til NGK. Det vil sige, med de her tændrør, som der kan være varme eller kolde, det handler om, at vi har en temperatur her, 450 grader. Kommer vi under den, jamen så må vi forvente, at vi får en tilsodning af vores tændrør. Kommer vi over de 900 grader, jamen så vil vi komme ind i et område, hvor vi kan få noget glødetænding. Det vil altså sige, at nogle af de slakker og tyndere metaldele, som der er inde i forbrændingsrummet, som måske elektroden, den kan blive så varm, så at vi kan få noget glødetænding. Det vil altså sige, at brændstoffet bliver antændt lige snart det kommer ind, i stedet for at det først bliver antændt ved gnisten. Så har vi et optimalt arbejdsområde her. Det må blive omkring de 600 grader, måske 500-700 grader eller sådan noget i den stil. Og der vil vi så have et tændrør, som der har et 6-tal. Og hvis det bliver varmere, jamen, så vil vi have et 5'er tændrør eller koldere et 7-tændrør. Det vil altså sige, at hvis det var et 6, der skulle sidde der, så hvis at man kører hårdt i den, og det bliver varmere, jamen så vil man sætte et 5-tændrør i, og soder det her tændrør til, jamen så vil man prøve at sætte et 7-tændrør i, sådan så man får den bedst mulige levetid på tændrørene, selvom det måske ikke har de optimale driftforhold i forhold til, hvordan kunden kører. Tilspændingsmomenter med nye tændrør, der har de lavet en oversigt her, at 10 mm det er 10-12 newton, 12 det er 15-20 newton, 20 newton det svarer til 2 kilo,
Så der er ikke noget tændrør, som der skal spændes rigtig hårdt. Det er lige før, at når det er 10 mm, så er det kun almindelig håndgevind, hvad jeg lige vil sige. Men der skal vi huske på, at i hvert fald Folkevogn, de foreskriver, at deres tændrør skal spændes med deres moment nøjagtigt, for at elektroden den kommer til at vende rigtigt, og vi får den bedst mulige forbrænding. Når vi skifter tændrør, så bør vi også lige kigge og se, hvordan tændrøret det har det. Det kan for eksempel være, at vi kigger her og ser, jamen det er et gråligt skær det har, og det er ganske normalt. Vi kan se, at tændrøret er slidt, fordi at de er ved at runde af her, men ellers er det jo bare et normalt udseende, at tændrøret det er blevet brugt. Her kan vi se, at vi har noget bronzefarve hen over tændrøret, og det kommer af nogle små oliepartikler, der bliver elektrisk ladet, som der så forbinder sig der, og det er ikke en fejl som sådan på tændrøret. Ser man derimod en gnist, der løber her indvendigt, jamen så anbefaler man at få skiftet tændledningerne. Det kommer af noget krybestrøm, eller fra noget fugt eller noget slag, som der ligger der, som så kan transportere strømmen, i stedet for igennem tændrøret, så på ydersiden af, og det får vi selvfølgelig ikke nogen bedre forbrænding ud af. På mekanisk slidte motorer, altså motorer, der bruger olie, der kan det komme en ophobning af belægninger på tændrøret, som der kan give blødtændinger. Så det her, det er sådan ved at være sidste udkald for en motor. Vi kan også se, at det er et tændrør, der er kørt langt, som der er meget afrundet i toppen. Her der har vi en skade på selve isolatoren, som der kan være sket ved transport eller ved et termisk chok eller et eller andet, så er selve isoleringsdelen her revne og falde af, og det gør jo så, at gnisten begynder at springe fra elektroden og over til kanten, sådan så tændingen den vil foregå ned i selve tændrøret i stedet for ude ved elektroden, og det er selvfølgelig heller ikke optimalt. Kan komme ud for, at tændrøret det bliver for varmt og nærmest smelter af. Det kan være tændingsbanken eller forkert blanding, altså for mager blanding, som der giver sådan en høj forbrænding. Soddannelser, det er noget med ugunstige kørselsforhold, det vil sige, at vi kører for meget med korte og kolde ture, hvor tændrøret ikke bliver optimalt opvarmet, så vil der være de her sod på. Her kan vi begynde at overveje, om vi skal sætte et koldere tændrør i. Det var lige en hurtig gennemgang af tændrør. Håber, at det gav forståelse for nogle forskellige ting.